Manden Nespefik. Jeg hedder Peter Frødin. Vi har lavet en film, den hedder Lille Allan, den menneskelige antenne. Og på torsdag den 21. juli, så har den premiere. Og vi er så glade for, at den bliver vist i Movie House i Hellerup, hvor man samtidig sidder pis godt. Så god fornøjelse. Ha' det godt. Vi vinker. Det skal nok blive godt, det nye sted. Skru sig ned! Der bruges sikkert rigtig mange børn. Er du okay, skat? De kasser, de flytter jo ikke sig selv. Og det er de der kasser, jeg taler om. Kommer I? Ja. Herregud, de er... Hallo? Jeg hedder Obama, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg hedder Lille Allan. Jeg tror, det er bedst, hvis vi tager op til Helge. Han har været næstformand i Tornby UFO-klub i 17 år. Helge, det her er Obama. Okay, jeg hedder faktisk Maiken. Maiken? Hun styrtede ned med sit rumskib, og så kom der en mand og tog det. Og nu kan hun ikke komme hjem. Det er Bjarne, vores varmemester. Hvad kigger du på? Ikke noget. Bamse kan jo ikke lave pølser, når man kigger. Vel? Er han ond? Nej, det er mere hans bror. Han stopper ikke, før han har udstoppet hele verden. Endelig kan vi få svaret. Er der liv i det ydre rum? Og kan det udstoppes? Helge, I efter os! Vær opmærksom på det, der er lige foran dig. Det skal du da ikke sige to gange. Er det ikke Lille Allan? Jeg skal flytte noget. Så ned på efterdagen. Skål! Og resten får. Du er en menneskelig antenne. Næstformanden kalder menneskelig antenne. Hvad er status? Skifter?